Det er livet det her, hva'? Lad os se. Vi har lavet en pose forfoder. FCM har verdensmesteren i medfiskeri på deres hold, og han har lavet den her speciel karpeblanding, og det eneste vi har gjort, det er blandet op med vand, og så smidt et par enkelte majskorn i. Vi regner med, at vi skal fiske lidt med majskorn, men så har vi sat det på en filestang, og der var allerede noget, der vibrerede derude i stangspidsen. Der. Kunne det være sjovt, hvis vi fik en fisk til at starte med det samme? Jeg vil lige kameraet stå her og filme lidt på stangen, så vi ser. Der var igen noget, der rykkede i den. Der er noget, der rykker ind igen. Prøv en gang til. Vi har skiftet fitter af kurven ud, for den grøg jeg i anden kast, og fløj den lige med ud i vandet. Det var noget billigt plastik, halløjværk. Det her, det er noget god gammeldags noget, det er bort. Hold hele dagen langsomt. Der er fisk, Peter, kom. Der er fisk blevet samlet rundt vandet. Kom. Så letter jeg den. Og nu er kun jeg nu ikke at lægge den frem, så træk den i det. Godt, Peter. Ikke, nej, det er en skalle, tror jeg. Jeg tror ikke, den står klar på. Kan du fisk på? Nu fisk den lidt stærk. Gør den det? Kom op nu. Det er godt, at have dejligt lang net med her, så vi kan nå helt ud til den her. Yes! En lille rødskalle her. 1-0 til os, ikke? Den vil I selv gerne have over i større søvns ryg, der eller hvad? Og igen det. Jeg er svært ved at få den lige derhen, hvor jeg gerne vil have. Den kommer lige lidt langt væk fra træerne af, men du prøver at se. Den ligger ned. Spænder den lidt. Baby, gak, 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 gak. Baby gak gak gak. Shakalakalak. Baby shakalakalak. Hov, der er noget den næppe allerede. Ej, der var lige ved. Jo, den er der. Er det ved at fiske igen? Fisk igen, værsgo. Jeg ved ikke, den er fornuftig. Jeg er stærk. Er du stærkere end den fisk, tror jeg? Ja. Bare tag min her, min bånd her. Åh, den virker stor, den er, hva'? Op med stangen. Og stærk. Er noget stærkere. Det kan være, det er en lille suge, så er der stor skalle. Uah, den er godt nok stærk. Den er min stærkeste fisk, jeg nogen der er det. Du har fanget 20 kilo fisk, og du tvivler på, at det er den stærkeste fisk, man ser. Ja, det er meget sjovt, ikke? Ja. Kommer den ind, hva'? Og se, hvad du fanger den her gang. Det er også en overraskelse hver gang, man fanger. Du fanger en rødskalle. Du fanger en suge af en karp, det bliver sjovt. Hvad er den, der falder af igen? Den har sat sig et eller andet. Så prøv at se alt det der mudder, der kommer op derhen. Den er simpelthen sluppet fri derhen. Prøv at se alt det grøde, den har taget med sig. Ja, det må være nogle grøde. Der må være nogle grøde midt i søen. For satan, man. Nu er der fisk, Philip. Kom. Ja. Der er det større fisk her. Værsgo. Okay, skal I slå? Ja, det er større fisk den her gang. Der. Det er sikkert. Næste stang med ryge i vand, der var den. Hvad har vi på den her gang så?
Jeg håber ikke, den sætter sig i grøde igen, når vi mister den. Nej, du må ikke se i grøde. Det lover du mig. Ja, ikke også? Ellers slår dig ihjel. Kom her ned til mig, jeg går ned til vandkanten, så kan vi spænde lidt. Ja, ja. Øj, den trækker lige nu. Har vi en lille suge den her gang, tror du? Ja, det er lidt suge. Kom, det suge. Det er en fin grøn suge. En fin lille grøn suge. Jeg er glad til at holde den nu. Men jeg synes det, men jeg vil gerne gå sammen med dig. Ja, det kommer jeg. Du sidder foran mig. Du står foran mig. Og så skal du prøve ved den. Du mærker den helt, vi kaldte den doktorfisk i gamle dage. Den er så helt glat grøn, ikke? Sjov, ikke? Og så flot øjne, den har. Vi sætter den tilbage igen? Nej. Vil du have med hjem og spise den? Du bestemmer selv. Hvad vil du have? Jeg sætter den tilbage igen. Vi sætter den lige tilbage igen, ikke? Men du skal... Åh, ja. Han er så sød. Derovre. Kom nu i det der, det der, de dykkebriller der, vi skal lige have, der er ikke så meget strøm, vi skal lige have jer på, hvor I er. Kan du mærke noget? Jeg tror, det er en god idé. Jeg tror, at du begynder at svømme nu, så du ikke laver det for mudret derude. Jeg kommer ikke til at kunne se noget overhovedet. Er det rigtigt? Det er så blørt, det der med. Jeg er sikker på, at vi har et badevær, så vi går i bad i hver efter. Ja. Du kan også være heldig. Nogle søer der er det jo fuldstændig krystalklart de nederste 30 cm, ikke? Det er ligesom sådan et springlag, der er det helt klar. Kan du ikke kaste den der snorkel herude? Jo. Så kommer jeg ikke til det. Jeg tror også, altså. Der kommer fisk hen til ham, skal kigge, hvad der sker derhen. Ja, det mærker jeg. Nu drejer den lidt af. Der er to. To endda. Altså det med at øret, det er en fisk, der bliver nemt skræmmende, ikke også? Pas for, at du ikke putter øret. Hold kæft, din nysgerrige, mand. Ja. Selv når de fælder syv, ikke også, så svømmer man nærmest ind i klingen for at se, hvad der foregår. Ja, ja. Jeg må fange 8 ører, så hvis du får nettet nogen, så tager du dem bare med ind. Ved Jesper, man kan ikke fange dem uden. Nej, uden net. Det er det, jeg gjorde i går. Jeg har faktisk ikke mistet en krone. Det var bare undskyldning. Shit, den kommer af. Der er net at finde på en eller anden undskyldning. God idé. Så er der altså konkurrence. Er det UV-lygte? Ja. Er det det? Ja. Det er jeg håber, den kan skinne op den hvide overflade. Ja, det er jo lige det. Det er fandme også noget med svømmefører, mand.
Nå, ja, men, altså, jeg plejer at gå på undervandsjagt med det der ude i havet. Så burde du godt kunne finde lidt. Nej, du prøver at have det. Harpunen har jeg ikke taget med. Jeg tænkte nok. Kæft, det er fedt at fange en af harpunen. Han var godt svømme derude. Altså, kan du se noget? Der er ingen sigtbarhed, vel? Jo, jo, jeg kan sagtens se på den. Og det kan du? Ja. Så er det fordi, vi har roet en lille smule. Måske lidt herovre af. Hvad? Jamen lidt herovre af til din højre side. Sanke se i bunden. Det er sgu meget godt. Ja. Det er en god start. Hvor lå den henne så? Der er de. Ja. Ja. Lige der. Lige der. Jeg er nummer 1. Hold da. Nummer 2. Far, du er nummer 3. Far, du er ikke så slemt. Nej, det er ikke. Det er ikke det værste. Man kan ligge den ned i sin tøj, vil jeg sige. I forhold til batterisyre. Ja. Ej, det forurener ikke lige så meget. Nej. Der var nogen, der får en sjov tanke, når de fanger dem. Ja, ja, det er nok. Jeg vil gerne tilbage til min far. Kom lige om lidt. Så du svømmer simpelthen ned med benene på ham? Okay. Skal vi ned og hygge lidt? Altså, den lå lige der. Det har vi da, de har stået rundt om der i 100 år. Var det ikke dem? Ja, men de har nok bare ikke lige fundet det rigtige sted. Så er de hernede. Ja, måske det var der. Jeg vil have pappen. Ja, men det er de to nye større. Sådan der. Hvor satan der. Ej, jeg troede faktisk lige, det var en større. Jeg troede lige, det er. Men han har lagt det deroppe af, ikke? Jeg kan også godt, du vil ikke kunne se. Ja, ja. Egentlig. Ja, det er rigtigt. Det kan jeg jo. Hvis han har lagt den deroppe af, så. Sådan der. Værsgo, Jesper. Tak skal du have. Tak til jer, drenge. Tillykke. Fandens glæde. Jesper, han giver en solvand.